Nej, altså, de er frygtelig søde, Paul. Nu har der været endnu en af de her naturkatastrofer nede i sydpå. Det er altså frygteligt, altså. Jeg synes egentlig, det er meget lækkert. Nej, nu er jeg sgu slet ikke mere syd på. Jamen, det rydder ligesom lidt op i det hele, ikke? Naturens gang, du ved. Darwin og hvad det hedder alt sammen, ikke? Nå, ja. Den stærkeste overlevelse. Ja, det er sgu da egentlig meget godt set. Det er faktisk meget praktisk med sådan en lille jordskælv, eller orkan, eller oversvømmelse. Ja, ikke? De renser ligesom luften på en eller anden behagelig måde, ikke? Ja. Så kan man starte på en frisk og sådan. Og det er sgu meget lækkert, ikke? Ja, ikke? Så er det altså også mest de fattige, det går ud over. Jamen, det er immervækker også dem, der trænger mest til en ordentlig rusketur en gang imellem. Ja, altså en virkelig naturkatastrofe. Det er sgu, når ens hustru fylder 25. Ja, så klasker det hele sgu sammen, ikke? Nej, nu fik jeg sgu kvalme, ikke? Fy for helvede, Anders. Skål, søfrit. Skål, min dejlige søde på. Vi klasker fandme aldrig sammen os to. Nej, det gider vi sgu ikke, vel? Det gider vi ikke have med at gøre, vel? Skål, min ven. Skål, min dejlige ven. Livet er sgu godt, altså. Livet er sgu meget lækkert, ikke?